I didn't. That's not even me. Hello? Very far. Yeah. Very far. Got him. That's too much. Fik du mig op der? Jeg ved det heller ikke. Så vi liv, ikke? Jo, men så joke på, jeg tænker, okay, jeg kommer op, og så kan jeg sige, at jeg sidder derovre, og tænker, okay, jeg kommer til at få løbe over til, jeg tror, jeg har taget et stort batteri, det var tilfældigvis dronen klar.